Det her er en kort vejledning til at bruge animationen. I den her animation kan man få tegnet et omdrejningslegeme med både en ydre og en indre kontur. Og den ydre kontur, den er beskrevet ved en regneforskrift her, FAX, og det kan man gå ind og sætte en anden regneforskrift ind. Og den indre kontur er beskrevet ved regneforskriften GAX. Og den ydre kontur, den ser man her i blå, og den indre i rød, og også herover i det tredimensionelle vindue. Så er der nogle grænser, som man kan indstille. Det er jo sådan, at når vi nu lige om et øjeblik drejer, kan jeg lige vise det lidt, når vi begynder at dreje konturen, grafen for f for eksempel, om x-aksen, ja, så gør vi det i et bestemt interval på x-aksen, nemlig fra a1 til b, og der kan man så stille, hvor vi starter henne, for eksempel her i 0, og vi slutter i b lige med 10, så det er fra 0 til 10, at vi drejer. Det kan man nok godt se her fra 0 til 10. Og så når man drejer konturen frem, jamen så starter man med vinkel 0, og så hele vejen rundt er 2π. Så har vi den ydre kontur her. Og det er på samme måde med den indre kontur. Der har man kun brug for én skyder til at indstille, hvor bunden i glasset så at sige skal være. Her for eksempel 0,5 cm. Og den indre funktion bliver drejet fra A2, altså 0,5, og så frem til B lige med 10. Så slutpunktet er altså det samme for den ydre og den indre kontur, og det er jo fordi glasset bliver så at sige skåret over her, så de har samme slutpunkt. Den indre kontur kan man også dreje. Jeg kan jo lige slukke lidt for den ydre, og så dreje den indre frem fra 0 grader, og så, eller fra 0 radianer til 2π. Og kan man se på den, og man kan sådan set se på dem begge to samtidig, og dreje i 3D-vinduet på alle mulige leder, og man kan også zoome. Jeg bruger altid musen, der har jeg sådan et lille hjul, jeg kan zoome ud og ind. Og det kan man få brug for, hvis man for eksempel laver et glas, der er lidt højere end 10 cm. Kan se, vi kan ikke engang se det hele her. Sådan. Så skal man zoome lidt ud, hvis ens glas eller ens omdrejningslegeme er højere. Ja, men det var vel næsten det. Jeg kan lige prøve at indtaste en anden funktion her. Bare for at vise, hvordan man gør det. Minus 0,0132 gange x i tredje. Læg mærke til, at man skal bruge decimal punktum og ikke komma. Og så når jeg er færdig med min regneforskrift, trykker jeg bare på Enter. Og så får jeg tegnet grafen her. Og jeg kan jo så forsøge, så nu lige slukker for den indre kontur her. Ja, den indre kontur passer jo overhovedet ikke med den her ydre kontur, så kan jeg så dreje glasset frem her. Se det her, det ligner jo lidt mere et vinglas måske. Ja, så det kan man gøre. Det sidste jeg lige vil vise, det er, at hvis der går et eller andet galt i animationen, så kan man altid nulstille den herop. Så kommer man tilbage til udgangspunktet.